Hej folkens. Jeg tog lige et kig på min e-cover opvaskemiddel, som jeg har brugt i rigtig lang tid, flere år. Og så tænker jeg lidt nogle gange, fordi så begynder jeg at klø. Min næse begynder at klø lidt, når jeg står og vasker op. Så kigger jeg på den, og der er desværre citronsyre i. Og jeg er ved at få nok af det her. Altså, hvor meget ting det er i, fordi citronsyre, det er E330, og det er en hydrolyseret kilde, det vil sige MSG. Så nu skal jeg til at finde en ny opvaskemiddel. Som om jeg ikke har fundet nyt og alt muligt andet af ting og sager, for at finde alternativ til det, jeg normalt bruger. Jeg skal nok vende tilbage til jer med, hvad jeg så finder på. Jeg må ud og kigge efter det i morgen. Og det er jo noget, man bruger dagligt, så det er også noget, der kan være med til at forgifte en jo. Tjek også jeres plejeprodukter derhjemme og shampoo og sådan noget, om der er citric acid eller citronsyre i. Og jeres tandpasta for carrageenan, som også kan indeholde MSG. Ja, del videoen. På gensyn. Og følg mig ellers på oplysning om MSG på Twitter, på Instagram, samme navn, og på Facebook, oplysning om MSG, E621 smagsforstærker. Hej igen. Og MSG, ja, det er linket til neurologiske sygdomme, og du kan se mere ind på Facebook-siden under noter. Der er et link ind til information fra Dr. Russell Blaylock, neuro, omkring MSG.